Velkommen til video nummer 4 om ligevægte på kemi på B-niveau. I denne her video vil jeg snakke om fordelingsligevægte. Vi kommer lidt på nogle heterogene og homogene ligevægte, om fordelingsligevægte i sig selv, og så om fordelingsforhold. Heterogen og homogen ligevægt er ikke noget, jeg har nævnt i nogle af de tidligere videoer, men dybest set kan man sige, at alle ligevægte kan inddeles i to kategorier, afhængig af om de foregår i etfasesystemer eller om de foregår i flerfasesystemer. Så det vil sige, at det vi skal kigge på, det er altså om produkter og reaktanterne i vores ligevægt, om de findes i samme eller i forskellige faser. Hvis vi tager nogle eksempler fra de tidligere videoer, så kan man tage reaktionen mellem jern 3 og tiocyanat, der laver jerntiocyanat, og se, at der foregik reaktionen i vand, og alle stofferne var opløst i en vandfase. Så vi har altså kun én fase i den her ligevægt, en vandfase. Man kan også se på reaktionen mellem nitrogen monoxid og dibrom, og dannelsen af nitrosylbromid. Der kan man på samme måde se, at alle stofferne er på gasfase, så her der har vi altså også et etfasesystem, som er en gasfase. Den her type af ligevægte med én fase, dem kalder man også for homogene ligevægte. Modsat kunne man så se på, hvis man nu har flere faser, eksempelvis opløselighedsreaktionerne, vi så på i den sidste video. Det kunne være mellem calciumklorid, der laver calciumioner, og kloridioner. Der findes calciumklorid jo selvfølgelig på fast form, mens at calciumionerne og kloridionerne findes opløst i vand. Så her der har vi altså et tofasesystem, et fast og et vandfasesystem. Men det kunne også godt være, at man havde taget et stof, det kunne være diod, opløst det i vand, og så på, hvad sker der, hvis man så blander det her vand med noget, som det ikke kan blandes med. Det kunne være noget oktanidol. Og hvis det er sådan, at man gør det, så vil det selvfølgelig indstille sig en ligevægt mellem det diod, der findes i vandet, og det, der findes i oktanidolet. Så her har vi ligesom et oktanidolfase og en vandfase. Og den her type af ligevægte med flere faser, dem kalder man altså for heterogene ligevægte. Og vi kigger på den her type i bunden i dag. Så fordelingsligevægte er som sagt den type af ligevægt, hvor at vi har en heterogen ligevægt mellem typisk to ikke blandbare væsker, hvor man så får et tofasesystem. Det kunne eksempelvis være vand og oktanidol. Blander man dem, så kan man se, at de begge to er sådan nogle gennemsigtige væsker, men oktanidolen er upolær, og vandet er polær, så de vil ikke blandes, men lave sådan en tofaseskilning her. Hvis man så forestiller sig, at man tager noget diod og opløser i vand, det kunne være sådan en opløselighedsligevægt, så vil man selvfølgelig kunne få opløst noget diod i sit vand. Det er fint. Det har vi kigget på før. Det kunne se sådan her ud. Vi har kun et vandsystem, vandfase her. Jeg har opløst noget diod nede i det, så det er blevet farvet, og jeg har fjernet det bundfald, der ligesom er kommet. Så her har vi ligesom bare diod opløst i vand. Hvis vi så tilsætter en anden fase til det her system, det kunne være oktanidol som eksempel, så vil der begynde at indstille sig en ligevægt, hvor at det diod, der findes nede i vandfasen, det vil lige så stille begynde ikke kun at være opløst i vandet, men også at være opløst i oktanidolet. Og det betyder selvfølgelig, at der vil ske en ligevægtsindstilling, hvor det vil fordele sig i et eller andet forhold mellem de her to faser. Og en sådan ligevægtskonstant, hvis man så skriver den op på den her reaktion, vil man selvfølgelig skrive op på den her måde. Den aktuelle koncentration af diod, der findes i oktanidol, divideret med den aktuelle koncentration af det diod, der findes i vandet. Præcis som vi har kendt før. Og en sådan ligevægtskonstant, eller en sådan en ligevægtsreaktion, vil man typisk kalde for en fordelingsligevægt, og den ligevægtskonstant, der ligesom hører til, kalder man typisk fordelingskonstanten Kf. Så F'et her altså for fordeling. Så gør man det her rent praktisk, så kan man forestille sig, at man ligesom starter med det glas, jeg viste før, diod opløst i vand. Så tilsætter man noget oktanidol, det ligger sig oven på vandfasen her, blandes ikke med vandet. Så hvis man godt vil have, at den her ligevægt den indstiller sig hurtigt, så er det en smart idé ligesom at ryste sin blanding, sådan så der kommer en sådan stor overflade røring mellem de to forskellige faser, så diodet har nemmere ved ligesom at gå fra den ene til den anden fase. Og hvis man så lader den her ustabile emulsion, man ligesom får lavet, stå, så vil den dele sig i de her to faser, og som man kan se herover, så vil der faktisk ske det i det her tilfælde, at det diod, vi havde oprindeligt nede i vandfasen, det vil vi faktisk få flyttet op i vores oktan 1-ol-fase. Og den her
proces, hvor man ligesom tager et stof, der er opløst i en fase og flytter over i en anden fase. Det er også den man kan sige, metode, man kalder at ekstrahere noget. Så det kunne man gøre i mange andre tilfælde, hvor man har et eller andet stof opløst i noget polært og gerne vil have det over i noget upolært, eller vice versa. Så kan man jo ligesom lave det her trick. Og som man kan se, der er den, vil den her fordelingskonstant, KF, den vil selvfølgelig være et forholdsvis stort tal, for det er meget tydeligt, at der er meget mere diod, der gerne vil være opløst i oktan 1-olet, end der er i vandet. Hvilket også er meget meningsfyldt, fordi diod i sig selv jo er upolært, så den vil selvfølgelig gerne ligge op i den upolære fase. Så det er fordelingsligevægte og fordelingskonstanten KF. Blot for at forvirre tingene lidt, så kunne man sige, at fordelingskonstanten KF, den så jo kun på det forhold, at vi kunne have et stof, der var opløst i to forskellige faser. Men det kunne jo også sagtens tænkes, at det her stof måske var indstillet med nogle andre ligevægte. Så det vil vi også lige kigge lidt på, og det er ligesom det her fordelingsforhold sådan set beskriver. Et af de tilfælde, hvor det er vigtigst, det er typisk, hvis man har et stof, som eksempelvis kunne være en syre eller en base. Hvis vi kigger på eksemplet her, som er acetylsalicylsyre, det her stof, som jeg lige har forkortet ACSH, fordi der sidder en hydron her på carboxylsyren, så vil det være sådan, at acetylsalicylsyre er i en syre-base-ligevægt, man kan sige med en syreform og en baseform, men det er også et stof, man sagtens kunne forestille sig, eksempelvis vil kunne opløses i sådan en vandfase og også have en ligevægt, hvor det ligesom ligger mellem vandfasen og oktan 1-olfasen. Så det vil sige, at vi har egentlig flere forskellige ligevægter at holde styr på her. Og hvis vi nu skulle opskrive fordelingskonstanten, som vi så på før, så ville vi selvfølgelig bare opskrive, jamen det må så være, hvor meget acetylsalicylsyre, der eksempelvis er i den her oktan 1-olfase, divideret med den aktuelle koncentration af, hvor meget der er i vandfasen. Og det kan man sådan sagtens gøre. Det her det er en meningsfuld ligevægtskonstant, men her der tager man jo kun højde for, at man kigger på syreformen af acetylsalicylsyre. Så den her fordelingskonstant vil ikke sige noget om, hvor meget hvor meget man kan sige, af baseformen, der vil findes i oktan 1-olfasen og i vandfasen. Og derfor har man også defineret en sådan konstant D, der ligesom tager udgangspunkt i at måle, hvor meget af et stof, der findes i hver fase, man kan sige på alle de former af stof, som der er. Så man kunne også sige, at det her dybest set er sådan et fordelingsforhold mellem den formelle koncentration af det stof, vi har i begge faser. Så det kunne i det her tilfælde være for eksempel, at man både tog, hvor meget acetylsalicylsyre på syreform og på baseform, der fandtes i oktan 1-olfasen, og så divideret med, hvor meget der fandtes ved syre- og baseformen i vandfasen. Så det her, det er en fordelingskonstant. Det er en ligevægtskonstant også. Det her, det er et fordelingsforhold, og det er ikke som sådan en ligevægtskonstant. Fordi den jo er, man kan sige, man inkluderer ligesom flere former, man mixer ligesom nogle begreber sammen. Ikke fordi, at man kan sagtens nogle gange slå den her op, men det vil ligesom være den her, der er defineret som en ligevægtskonstant. Det var det, der var at sige om fordelingsligevægte. I næste video kigger vi på gasligevægte, så der vil være en video her. Man kan også gå ind på gymnasiekemi.com og finde opgaver, quizzer og nogle simulationer.